the sun is shining 24/7. Sådan laver du den perfekte flæskesteg med sprødsvær. Rids sværen helt ned til kødet med en halv centimeters mellemrum og få sværen til at ligge helt vandret. Hæld en halv liter vand i brædepanden, stik et stegetermometer ind i midten af kødet og sæt stegen i midten af en kold ovn i 1,5 time på 200 grader. Tjek om sværen er sprød, når centrumtemperaturen er 55 grader. Hvis sværen er sprød, kan du fortsætte stegningen ved 200 grader, indtil centrumtemperaturen er 65 grader. Hvis sværen ikke er sprød, skal du skrue ovnen op på 250 grader, indtil centrumtemperaturen er 65 grader. Hold øje med, at sværen ikke bliver for mørk. Se hele ingredienslisten eller andre opskrifter på voresmad.dk. Velbekomme!